Glenn Weiss og Gillian Tickett fra Danmark. Danske mestre i standarddanse. Nummer 5 ved de uofficielle verdensmesterskaber i Blackpool i år. De har danset sammen i et år. Glenn har opholdt sig i England i 4 år. Og Gillian er i en opvisningsskjole langt i gammeldags stil næsten i fuld chiffon. Og altså først her en engelsk vals. Udmærket måde at få opgjort på, at der er verdensmesterskaber i standarddanse i forbindelse med Aarhus Festuge 1983. Efter Hans Henrik og Margrethe Laxholm.